Vi elsker svin. Og der er én ting, vi har været særlig gode til de seneste par 100 år, er at producere og spise svin. Men kan svin virkelig forårsage en hel debat? Svaret er ja. Det hele startede i sommeren 2013 i en børnehave i Randers. Et ellers så fredfyldt sted med sol, knidrende fugle, glade børn. Der var ikke et eneste problem, indtil Ekstra Bladet skabte det. Lige pludselig blev den stakkels frikadelle til en politisk kastebold. Men hvorfor? Det vil vi tage op i dagens afsnit af DR Tema. En børnehave i Randers valgte at lade være med at servere frikadeller til frokost. Der var simpelthen svin i, og det ønskede over halvdelen af børnene i børnehaven ikke at spise af religiøse årsager. Før i tiden havde der ikke været nogen forældreklager, men da Ekstra Bladet i sommeren 2013 opfandt den her såkaldte frikadellekrig, væltede det ind med klager om den her sag. Ja, men hvad handler den her problematik egentlig om? Det har jeg inviteret lektor og underviser på Københavns Universitet i politik og kultur her i. Hanne Schmidt, velkommen til dig. Hej. Jo, tak. Hej. Kunne du fortælle os lidt mere om, hvad der skete i sommeren 2013, og den her problematik, som altså stadig er meget aktuel i dag? Jeg kan godt prøve for det, men altså for det første, problematikken starter simpelthen fordi, at folk har forskellige definitioner af, hvad dansk kultur egentlig er. Nogle mener, at svinekød er en dansk kultur, fordi man altid har spist det, og det er simpelthen blevet til en dansk madkultur. Andre mener, at det burde være forældrebestyrelsen i de forskellige børnehaver, som skal træffe beslutningen om, hvorvidt man skal servere eller ikke servere svin i børnehaverne. Og desuden mener mange også, at man slet ikke kan definere en helt dansk kultur. Diskussionen blev først taget på et højere niveau, da politikerne begyndte at gå ind i sagen. For eksempel mente DF jo, at man skulle... Undskyld, jeg skal lige afbryde det her, fordi vi har rent faktisk et interview med Pernille Bendixen, familie- og børneordfører for DF. Lad os lige tage et kig på det og se, hvad hendes partis holdning er til dette. Vi står nu ved Christiansborg, hvor vi venter på et interview med Dansk Folkepartis børne- og familieordfører Pernille Bendixen. Følg med. Vi har været så heldige at få et interview med Pernille Bendixen. Ja. Hej. Hej. Og vi vil jo gerne have besvaret nogle af vores mange spørgsmål her om frikadellekrigen. Gå i gang. Først og fremmest, meget kort, hvad er partiet med din holdning til selve debatten? Vores overordnede holdning er jo, at det vi har, og det vi har haft, og det gælder vores kulturarv, det gælder vores madkultur, det gælder i alle andre henseender, det er det, som vi gerne vil bevare. Vi har ikke noget imod, at der kommer nye ting, men det vi har noget imod, det er, når det bliver tvunget. Og det er så der, hvor vi mener, at man kan sige, man kan jo have masser af forskellige holdninger til mad, men det må altid være ens personlige holdning, og det må aldrig blive noget stats- eller kommunalt styret. Så det er overordnet vores holdning. Hvorfor er det, at den her frikadelle har skabt så meget debat? Kan du prøve at sætte nogle ord på det? Det er fordi, tror jeg, at frikadellen er et slags symbol på selve værdipolitikken. Altså, i frikadellen ligger hele signalværdien i den kulturkamp, som jeg egentlig vil sige, at vi er i, som jo handler om dansk kultur versus alt muligt andet kultur. Ja, fremmed kultur. Hvorfor synes DF, at det var nødvendigt at påføre påbud omkring det her med, at man skal spise frikadeller eller svinekød generelt i børnehaverne? Det er fordi, vi kan se, at det forsvinder mere og mere ud. Altså det forsvinder ikke bare, det bliver skubbet ud, fordi vi jo har en gruppe bestående af primært muslimer, men til dels også jøder, som har nogle andre kulturer i forhold til mad, og de vil ikke have svinekød, det er fair nok. Men det, der sker i praksis, det er, at man vælger ude i det primært daginstitutionerne og sige, så har vi slet ikke noget svinekød, fordi så er det meget nemmere. Og det er der, hvor vi så sætter bremsen i, fordi som jeg sagde før, den er jo symbolet på hele den der værdidebat. Ja. Og derfor så, det kan godt være, det bare er en lille fli af det, men mange bække små gør en stor å. Så derfor så lavede vi et påbud om, at så skal det være der. Om man spiser det, det må være op til en selv. Kan et stykke svinekød virkelig betegnes som en helt dansk kultur, og skal man betegne det som en trussel mod den danske kultur, der kommer alle de her fremmede kulturer?
ind i for eksempel børnehaver? Altså frikadellen og svinekød i sig selv gør det jo ikke, men i det store billede, så ja, så anser vi det jo som en trussel. Man kan jo nævne i flæng unge piger, der skal gå med hijab på. Ja. Er det frivilligt? Spørgsmålstegn. Hvorfor er det, at de skal have lov at have den på arbejdspladsen, når alle andre skal gå i uniform? Spørgsmålstegn. Piger, der skal bade i kønsopdelte svømmehaller for eksempel. Er det okay? Altså, vi har jo en kultur her for, at vi bader selvfølgelig sammen med drengene, jo ikke inde i bruseren vel, men ude i svømmehallen. Ja. Og det er der, hvor vi også ser det som et problem i forhold til integrationen, fordi du bliver jo aldrig integreret, hvis du altid er sammen med din egen. Ja. Så på den måde, så bliver svinekødet og frikadellen jo vigtige. Vi kunne ikke lade være med at tænke på, at det aldrig førhen har været et problem, og der har aldrig nogensinde været en forældreklage omkring det her. Så vi kan ikke forstå, hvorfor at politikerne skal til at blande sig i det her. Fordi burde det ikke være en sag mellem børnebestyrelsen i selve børnehaven? Det er jo deres børn, der skal spise det. Jo, og det er rigtigt, at det er sådan, det er. Det er jo bestyrelserne, der skal beslutte de her ting. Men jeg har selv oplevet i forhold til en lidt anden debat, hvor man ville have nogle flygtninge ind i daginstitutionen. Det er fair nok, at de skal ud og prøve nogle ting. Men når man arbejder med børn, skal man aflevere en børneattest. Og det kan de ikke, når de er flygtninge. Og det blev der en vældig ballade om. Og der var der altså en gruppe af forældre, der ligesom blev trynet af majoriteten af forældre på en meget dårlig måde. Og det er så der, tænker jeg, hvor vi som politikere nogle gange vælger at tage nogle ting op og gøre dem til politiske emner, også selvom at der ikke har været klager. Og det er så også fordi, at lige den der debat om frikadellen og alt den der, det er jo en af grundstenene i Dansk Folkeparti. Ja. Så der vælger vi altså selv at tage den op på et højere niveau. Men selvfølgelig har vi respekt for, at bestyrelserne jo selv skal bestemme. Og tror du, at den sag påvirker børnene i forhold til integration? Altså, det er jo rigtigt, der er ikke den der fællesspisning, hvor alle får det samme. Men faktisk så er det min holdning, at det er faktisk sundt at se, at der er nogen, der får noget andet. Det ser man jo også, når forældrene selv laver madpakker til børnene. Så kommer der jo 25 forskellige madpakker, og så kan man jo have en snak om det. Og det synes jeg faktisk er ret vigtigt. Og jeg synes jo også, at når man vælger en eller anden særlig form for mad, så må man også kunne forsvare det. Selvfølgelig skal et lille barn på 3 år ikke sidde og forsvare det. Men jeg tænker egentlig, at det er sundt nok, at man ser, at der er nogen, der er anderledes og har nogle anderledes præferencer. Ja. Tusind tak for det. Ja, tusind tak for det, vi havde. Så det var gode spørgsmål. Tak skal du have. Ja, som vi kunne høre, havde DF den her holdning om, at de synes, at det går ind og truer den danske kultur, hvis man ikke serverer svinekød i børnehaverne. De mener, at man skal holde fast ved de danske traditioner, og at andre kulturer ikke skal gå ind og lave om på dem. Om det så er svinekød i børnehaverne, tørklæder eller kønsopdelte svømmehaller. Alt det her skal ikke gå ind og blive lavet om, fordi man skal holde fast i de danske kulturer. De mener, at selvom svinekød kun er en lille del, så bliver det taget til et helt større og meget højere niveau i det større perspektiv, fordi at man skal stille spørgsmål om, hvorvidt den danske kultur kunne blive truet af det her. Og det er også derfor, at DF har valgt at gå ind i debatten om frikadellen. Men som så mange andre debatter, så er der både en for- og imod. DF er jo imod, at man ikke serverer svinekød i daginstitutionerne. Men der er også mange partier, der har andre holdninger. For eksempel Alternativet. Ja, og det er meget sjovt, at du lige siger Alternativet. For vi har rent faktisk et interview med Christian Poll fra Alternativet. Lad os se, hvordan det lyder, når han bliver spurgt om disse spørgsmål omkring frikadellekrigen. Vi står nu her på Christiansborg, hvor vi skal have et interview med Christian Poll fra Alternativet. Følg med. Vi sidder nu her med Christian Poll fra Alternativet. Tusind tak, fordi du vil med os. Hej. Hej. Ja, det vil jeg gerne. Vi har nogle spørgsmål, og her til at starte med, først og fremmest meget kort, hvad er jeres parti så, eller jeres holdning til det her i dit parti? Jamen altså, vi mener at det skal være op til institutionen at bestemme, hvordan man vil drive sin institution. Men man skal selvfølgelig også holde sig, altså man skal have fri rammer, og ikke lade sig rette ind efter nogle snævre hensyn. Hvorfor tror du så, at svinekød eller en frikadelle kan skabe en såkaldt krig? Jamen, det kan det jo, fordi at der er nogen, der går meget op i, hvad dansk kultur er. Og for os har det jo ikke noget med sådan noget som fødevarer, eller hvordan man ser ud at gøre. Jeg er faktisk meget modstander af, at man overhovedet definerer en dansk kultur. Fordi hver gang man definerer, at det her det er dansk, så siger man også alt det udenom det ikke dansk.
Og jeg tænker mere, at vi er et verdenssamfund, end at vi er et lille land. Vi er jo, fordi vi er et lille land, har vi en tradition for at skulle samarbejde med alle mulige, for at tingene overhovedet kan lade sig gøre. Og hvis vi der sætter tingene ind i nogle firkantede kasser, så lukker vi en masse ting ud. Så du mener altså ikke, at man skal betegne den her frikadelle som en trussel mod den danske kultur? Nej, bestemt ikke. Frikadellen er jo noget, altså en dansk spise, som vi altid har spist, men det er jo ikke sådan, at hvis man ikke spiser frikadeller, så er man ikke dansk. Nej. Sådan hænger det slet ikke sammen. Men det er aldrig før, han har været et problem, og der er næsten ikke nogen forældre, der har klaget. Hvorfor tror du så, at mange politikere begynder at blande sig? Nå, men der er jo nogle politikere, som har lyst til at sætte en streg i sandet og sige, at det her det er dansk, og det her er ikke dansk. Og det kan man jo gøre på 100 måder. Man kan gøre det med hudfarve og øjenfarve, og man kan gøre det med fødevarer, man kan gøre det med religion, man kan gøre det med alle mulige andre virkemidler. Og jeg synes, det er slet ikke nogen interessant diskussion, fordi vi er verdensborgere, og vi skal være her i verden for at passe på den verden og have et godt liv her i verden. Det kan ikke defineres ved, om man spiser frikadeller eller ej, eller hvad for noget tøj man går i. Tror du, at den her sag påvirker børnene i forhold til integration? Altså vi har dem og os stillet meget skarpt op, hvis man vælger at fjerne svinekød, eller kun nogen må spise svinekød. Ja. Så det kan påvirke børnene? Det kan det jo i sidste ende, men i første omgang er det jo de voksnes kamp, den her. Og hvis vi snakker om en vuggestue eller en børnehave, så vil det næppe være noget, børnene opdager. Men børnene kan jo måske blive fortalt noget derhjemme, som kan påvirke dem i en eller anden grad. Men jeg tror, at i den aldersgruppe vil det mere forvirre. Altså, det er ikke noget, børn forstår, før man kommer op og er teenager eller noget den stil. Og selv der kan det være svært at forstå. Så jeg ser det egentlig mere som politik, som man kører hen over hovedet på nogle børn i nogle institutioner. Ja, tak skal du have. Mange tak. Selv tak. Mange tak. Ja, som Alternativet sagde, synes jeg, det var fuldstændig latterligt at gå ind i den her debat, og at man overhovedet havde en debat om at spise frikadeller i børnehaven. De synes, at det burde være op til de enkelte forældrebestyrelser i børnehaverne, om hvorvidt man skal servere eller ikke skal servere svinekød. De synes slet ikke, at der skal føre påbud, som DF jo ellers har foreslået. Ja, tak for det. Socialdemokratiet er begyndt at læne sig op af højrefløjen, som DF og Venstre, og det er til mange vælgers skuffelse. Men en af socialdemokraterne, altså Katrine Trane, som vi har haft et interview med, er faktisk imod socialdemokraternes holdning. Prøv at se med her. Helle Thorning udtalte engang i 2013, at hun ikke brød sig om at snige de danske traditioner, altså i form af svinekød, ud af børnehaver og andre institutioner. Hvad synes du om det, og holder det stadigvæk i 2016 ifølge Socialdemokraterne? Det kan godt være, det holder ifølge nogle socialdemokrater. Socialdemokraterne ligger sig måske lige lidt for tæt op af Dansk Folkeparti i nogle ting for tiden, efter min mening. Så nej, jeg synes ikke, det holder, men det er klart, at det er jo en balancegang, som Socialdemokraterne hele tiden har været i, fordi der er så mange vælgere, der er gået over til Dansk Folkeparti. Så derfor prøver de måske nogle gange at sige nogle ting, som mange i virkeligheden måske ikke, altså socialdemokrater heller ikke mener. Og de skal i virkeligheden passe på, at de ikke kommer til at støde flere socialdemokrater fra sig, tror jeg, ved de her ting. Meget kort. Hvad er jeres holdning til den her debat? Jeg synes ikke, det er noget problem, at man ikke har svinekød i børnehaverne. Så min holdning er, at jeg synes, det her det er en debat, der er blevet blæst op i medierne, og det er der jo også flere, der har været ude at sige, at de havde ikke svinekød i mange af de her daginstitutioner i forvejen, og der havde aldrig været et problem med det. Og så da de begyndte at tale om det i medierne, så var det som om, så blev det blæst op og til sådan en eller anden stor ting, ikke? Og hvorfor tror du så, at sådan en frikadelle kan være med til at skabe en helt krig? Jamen det er jo, altså frikadellen, det er jo sådan et eller andet symbol på noget dansk. Og så er det jo Dansk Folkeparti, som jeg ser det, der har
taget det til sig og gjort det til en ting, alle skal gøre for at spise svinekød for ligesom at være dansker. Så du mener ikke, det truer den danske kultur? Nej, det synes jeg altså ikke. Nej. Det synes jeg er ret noget pjat. Og så selvom man endda havde den holdning, så tror jeg også, at man skal slappe lidt af og sige, at det tager noget tid, før folk kommer, før folk bliver rigtig integreret. Så jeg tror altså nok, det skal komme. Jeg kender faktisk flere muslimer og indvandrere, der er kommet til landet, som i dag sidder og spiser leverpostej til frokost, og som ikke har noget problem med det. Så jeg tror, altså, det er ikke noget, man skal, efter min holdning, er det ikke noget, man skal tvinge folk til at gøre. Det kommer helt automatisk. Og tror du så, at denne sag påvirker børnene i forhold til integration? At du har nogle børn, der får lov til at spise det ene, og nogle, der ikke får lov til at spise det? Og, altså hvis der er et alternativ, som man kan vælge mellem nogle ting, så tror jeg egentlig ikke, det gør noget, hvis det er det, man vælger. Sådan som jeg har forstået det, så er det et problem i mange børnehaver, hvis de skal stå og lave 2 retter, ikke? Så det er nemmere bare kun at lave 1 ret. Så selvfølgelig, hvis der er nogle børnehaver, der vælger kun at have 1 ret, og det så er svinekød, så er det klart, at det laver et problem for nogle børn, der ikke må spise det. Så det synes jeg absolut ikke, man skal gøre. Ja, så her så vi altså sagen på 2 forskellige vinkler. Den ene part mener altså, at man skal servere svinekødet i børnehaverne, så den danske kultur ikke bliver snedet ud af de danske børnehaver, mens den anden part mener, at børnehaverne skal selv bestemme, om de vil servere svinekød, og at den her frikadelle altså er landet i de helt forkerte hænder. Nu har vi set en masse til politikernes holdninger, men lad os se, hvilken holdning de almene danske borgere har. Kig med her. Mener du, at det er okay at afskaffe svinekød i børnehaverne? Nej. Nej, hvorfor? Fordi at der skal være både til os selv, og så kan man så sige, så kan de andre fravælge det. Der skal være et alternativ til de andre børn selvfølgelig, men man skal ikke bare afskaffe det. Nej, jeg mener ikke er okay. Altså i enkelte institutioner er det okay at afskaffe det, ikke? Hvis der er nogle religiøse grunde til det i den institution, ikke? Ja. Men ikke så generelt afskaffe totalt, det synes jeg vil være helt vanvittigt. Nej. Og hvorfor ikke det? Altså, det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, man skal udelukke noget kød frem for andet. Men jeg kan da godt se, at man skal heller ikke tvinge folk til at spise det. Nej, valget skal være der. Ja, du skal bare selv have lov at vælge. Ja. Jamen selvfølgelig må man servere svinekød i børnehaven. Dem, der ikke vil have det, de kan jo lade være at spise det. Okay. Nej, det mener jeg ikke okay. Og hvorfor? Det mener jeg ikke okay, fordi jeg synes, det er kulturelt forkert. Vi har altid været vant til mange år at spise svinekød, så jeg synes, på grund af en kulturel minoritet, er det ikke særligt tilfredsstillende til danskere at skulle... Så det er meget imod. Og mener I, at det kunne være med til at tro den danske kultur at afskaffe det her svinekød? Nej, men jeg synes bare... Altså, jeg synes ikke, det er noget med dansk kultur at gøre. Men jeg synes måske bare heller ikke, at det så er nødvendigt at... Altså, der er jeg nok lidt uenig. Jeg tænker... Nej, men altså... Jeg tænker bare, at hvis man først begynder på det, så er der nok også flere ting. Ja. Det er måske mere det der med dansk kultur, det er måske ikke sådan det, jeg tænker. Det er mere bare... Ej, det tror ikke den danske kultur overhovedet. Nej, det ved jeg nej. Det synes jeg ikke, det gør. Men jeg synes, hvorfor skal vi hele tiden lægge under for andre kulturer? Nej, det skal vi heller ikke. Nej. Det kan jeg ikke se nogen grund til. Jeg mener, man skal bare tage hensyn til dem, der ikke vil have svinekød. Så man skal stadig sådan, hvis der bliver serveret, så skal det bare være altså, det kan ikke være, at et mindretal skal tyrannisere alle de andre, ikke? Ja, som I kunne se, så raser de her holdninger altså stadigvæk den dag i dag, selvom at debatten er helt tilbage fra 2013. Vi kan dog informere jer om, at i sidste år i januar 2016 blev der vedtaget en beslutning om, at man skulle servere svinekød i Randers daginstitutioner. Den her beslutning blev altså vedtaget i Randers Kommune, og den holder stadig ved den dag i dag. Lad os nu gå til debatgenret, hvor vi vil sætte de her 2 meget skarpe holdninger op imod hinanden. Kig med. God dag og velkommen til debatgenret. Jeg står nu her med Alicia Alina, som er en dansk muslim, der flytter hertil i 1998. God dag og velkommen til den her debat.
Og jeg har også her på min højre fløj her Anna Glad med. Goddag og velkommen. Du er fra Dansk Folkeparti. Velkommen. Vi skal nu debattere om jeres forskellige holdninger til den her frikadellekrig. Og hvis du starter ud med din, Alicia, så kan du fortælle noget om, hvordan din holdning er til Min holdning til den her debat, det er egentlig, at jeg synes, det er helt fint, at man skal være svinekød i daginstitutioner. Jeg synes bare, der skal være et alternativ til de ikke svinekødspisende. Hvad er din holdning, Anne? Ja, jeg mener jo grundlæggende det samme. Der skal selvfølgelig være et alternativ til dem, der ikke spiser svin. Men der jeg begynder at sige, at vi begynder at svigte den her danske traditioner og de danske kulturer, det er, når vi går ind og slet ikke serverer svinekød i børnehaven. Når vi simpelthen siger, nej, vi serverer det ikke. Det er der, vi begynder at svigte de danske traditioner, og det er mit parti og jeg slet ikke tilfreds med. Hvis I i bund og grund er enige, hvor ligger, eller hvad bunder konflikten så egentlig i? Jamen, konflikten bunder egentlig i, jeg synes, det er latterligt, at politikerne går ind i en sag, som egentlig burde blive taget blandt forældrene i børnehaven. Grunden til, at vi som politikere føler os nødsaget til at gå ind i den her debat, det er simpelthen fordi, at vi er bange for, hvad det næste så vil føre hen til, hvis vi ikke allerede får stoppet den her. Vi synes, det er en tradition at spise svin. Vi synes, det er en dansk madkultur at spise svin, og derfor synes vi også, at alle svinspisende skulle have muligheden for at spise det. Så hvis vi nu går ind og siger, at vi ikke serverer svin i børnehaven, så får de ikke muligheden, og det er det, der fører til, at nogle af vores traditioner simpelthen bliver truet. Og det vil vi simpelthen ikke have. Vi synes simpelthen heller ikke, at tørklæderne hører hjemme her i et dansk samfund. Undskyld, jeg afbryder, men så vidt jeg ved, at Danmark er et demokratisk samfund, og et land, hvor ytringsfrihed finder sted. Så hvorfor må man nu ikke gå med tørklæder? Jeg synes, det er en krænkelse af min religion, når I specifikt gør og siger, at vi ikke må have tørklæder på. Jeg er lige sådan som dig. Jeg har bare en anden religion, som jeg synes, I også skal respektere. Jo, men vi respekterer jo i bund og grund også jeres tro. Men vi synes simpelthen, at tørklæder repræsenterer kvindeundertrykkelse. Og størstedelen af jer har jo ikke Undskyld, men det synes jeg overhovedet ikke, du kan udtale dig om. Jamen størstedelen af jer har jo ikke engang haft muligheden for at gå. Vi stopper den her. Jeg tror, at jeg er nødt til at afbryde jer. Fordi den her diskussion, det skal ikke handle om tørklæder. Det skal handle om frikadellekrigen. Selvom tørklæder også spiller en vigtig faktor i, hvorvidt den danske kultur er truet. Lad os se, hvad andre politikere mener. Blandt andet din kollega, familie- og børneoverfører Pernille Bendixen fra Dansk Folkeparti. Kig med. Er der andre debatter, der kunne tro det, f.eks. tørklædedebatterne, og hvorfor kunne det gå hen og tro den danske kultur? Altså, sådan som vi ser på det, det er jo, at det er fint nok, at vi alle sammen har vores personlige holdninger, vi har vores personlige eller religiøse overbevisning, og det har vi jo haft altid. Og vi har ikke noget imod fremmede kulturer eller andre religioner eller sådan noget. Der, hvor det bliver et problem, det er, når det går ind og overtrumfer den danske, eller bliver til særlige regler. Og det nævnte jeg før i forhold til arbejdspladsen. Altså, hvis du søger et arbejde i magasin, for eksempel, og du får at vide, at du må ikke have piercinger i næsen, for eksempel, fordi det har man ikke, når man er i magasin. Det du gør, det er, at du tænker, at jeg vil gerne have job, så går du hjem og fjerner din piercing i næsen. Eller så bestemmer du dig for, at der vil du ikke arbejde, fordi du vil beholde den. Men det, der sker, når det handler om islam, det er jo tit, at så kommer den her ballade. Vi havde den med en pige, der skulle være i Netto, hun ville have sit tørklæde på. Det ville Netto ikke give hende lov til, og så blev der en fandens ballade i pressen. Og det endte med, at hun fik sin vilje. Og det er der, hvor vi synes, at det ikke er i orden. Altså man må indrette sig på de regler og rammer, der er. Det gælder på arbejdspladserne, det gælder ude i det offentlige rum. Altså, der har vi nogle regler og nogle rammer, dem følger vi alle uden problemer. Og så skal der ikke være nogen, der så kommer og har særlige krav, som de så vil tage med ind i det offentlige rum. Det må de holde hjemme i privaten. Ja. Mere generelt, altså føler du, at den danske kultur er meget presset? Altså i form af, at der kommer mange andre fremmede kulturer ind, og ikke kun i forhold til tørklædet og frikadellekrigen og sådan noget, men altså sådan mere generelt, om vi skal være bange for, at fremmede kulturer kommer ind og ødelægger vores danske kultur? Altså ja, det tror jeg, at vi skal være bange for, og jeg tror også, at vi skal se os selv i spejlet, fordi der er rigtig mange danskere, der har den der, jeg er ligeglad, holdning. Ja, præcis. Ikke? Og det rager dem en husblomst, og det er jo fair nok, at det rager dem en husblomst, men hvis vi tænker tilbage på, hvad vi har opnået gennem mange, mange år, så er det f.eks. vores demokrati. Den måde, som jeg er valgt på, og den måde, at I kan komme herind og tale med mig. Alle sådan nogle små ting. Det er jo nogle grundsten, der bygger op på dansk kultur, og i sidste ende jo også den kristne kultur. Og så kan det godt være, at man synes, det er ligegyldigt, om der er en pige Netto, der har et tørklæde på. Men igen, så bliver det jo symbolet på, at hver gang vi siger ja til det, så udvasker vi noget af vores eget. Og nu er I her som næste generation, ikke? Og så kommer jeres børn herefter, og så kan man jo godt tænke, hvad bliver der snart tilbage, hvis vi bare bliver ved med at sige, at jeg er ligeglad. Så på den måde, så føler jeg, at den danske kultur er truet. Ja. Er der andre lignende konflikter, som kan true den danske kultur?
Som for eksempel tørklædedebatten. Ja, men alle de steder, hvor nogen forsøger at sige, det her er dansk, og alt det andet er ikke dansk, der ryger man ind i sådan en meget, i mine øjne, fordummende debat. Fordi det er jo ikke det, der skaber det gode liv, det er ikke det, der skaber en bedre verden. Det er det, der optager mig, det er, hvordan vi hele tiden kan skabe en bedre verden og et bedre liv. Det gør vi ikke ved at sige dem og os, det gør vi ved at sige, at vi er alle sammen en del af verdensbefolkningen. Og vi skal kunne være sammen i samme rum og gøre alting sammen. Så sådan helt generelt, så fornemmer I overhovedet ikke, at den danske kultur er truet af nogle andre fremmede kulturer, der kommer udefra? Nej. Både fordi vi kan jo ikke definere præcis, hvad den danske kultur er, så hvordan skal man så kunne sige, at den er truet? Og også fordi, at den globaliseringsproces, vi er i gang med, den er så voldsom og så opsaggribende, at ting forandrer sig så hurtigt i de her år, at det bliver nok ligegyldigt at snakke om på et tidspunkt. Hvad der har været dansk, og hvad der har været tysk, og hvad der har været australsk engang. Ja. Er der andre konflikter, der kunne true den danske kultur? For eksempel sådan noget som tørklædedebatten, eller opdelingen i svømmehaller og sådan noget? Altså igen, så er jeg heller ikke helt altid på linje med mit parti. Jeg kan da godt forstå, at folk kan blive provokeret af at have tørklæde på, og jeg kan også godt se, at det kan virke undertrykkende på nogle måder. Så på den måde, så bryder jeg mig heller ikke om det. Men igen, så mener jeg, at det må være folks eget valg, om de vil have tørklæde på. Og igen, lige præcis som med svinekødet, så tror jeg, at det handler om integration, og at det er noget, der kommer med tiden. At når folk de har været i Danmark et stykke tid, eller i hvert fald i nogle generationer, så går det væk helt af sig selv. Så ifølge dig er dansk kultur overhovedet ikke truet? Nej, det synes jeg ikke, den er. Hvad er dansk kultur? Ikke? Fordi vi bliver jo påvirket alle mulige steder fra hele verden. Man kan jo spørge, er dansk kultur i virkeligheden mere truet af amerikansk kultur, af amerikanske ungdomsserier? Og vi lever i en global verden, og det tror jeg ikke, vi kan stoppe. Og det er meget vigtigt, at vi ikke tror, at vi kan stoppe det og bygge mure og grænser rundt om Danmark. Det tror jeg ikke, det vil blive bedre af. Ja, igen fik vi en masse kloge ord fra politikerne, men lad os se, hvad de almindelige danske borgere har at sige til den her tørklædedebat. Kig med. Mener du, at den danske kultur generelt er truet af andre fremmede kulturer? For eksempel sådan noget som tørklæde, eller noget, der kommer ind i Danmark og ændrer? Nej, den danske kultur er ikke truet på grund af det der. Jeg synes ikke, jeg tror det, men det er måske ærgerligt. Jeg tror, det gør det mere besværligt. Jeg tror, det gør det sværere sådan for på den måde. Jeg tror, det er mere det er sådan et moralsk spørgsmål om, hvad der er, sådan er rigtigt og forkert. Mere de andre ekstreme ting, sådan noget, som at installere det med at kalde til bøn og sådan nogle ting. Det synes jeg er meget imod i hvert fald. Ja. Helt sikkert. Det vil jeg tro rigtig meget af den danske kultur. Fordi det vil overtage meget af det billede, man ser. Det billede, man ser i Danmark og i København. Så der skal være plads til alle, men jeg synes stadigvæk, at der skal være svære begrænsninger til. Jamen, det kunne være de der grupperinger af moskéerne, hvor alle muslimerne samles, og så måske får lavet deres eget lille community. Jeg ved ikke, mere fokus på integration. Ja. Altså sådan, ikke at man skal ændre folk og deres holdninger, men skal bare være bedre til at introducere folk til andre muligheder. Ved du hvad, vi har også gået med tørklæder engang. Så I synes ikke, den danske kultur er truet som sådan? Okay. Og det bliver den heller ikke foreløbig ifølge jer? Og det håber vi da ikke. Nej. Okay, tak. Nej. Så du mener, at det er fint, at det der med tørklæder, at de har det på det presser ikke den danske kultur? Jeg synes, det er anstrengende at se på det, altså. Ja. Det er, vi er jo nødt til at acceptere det. Sådan er det. Ja, der findes et hav af forskellige meninger og holdninger til den her debat. Men hvad er din mening? Se med næste gang, hvor at vi kigger nærmere på global opvarmning. Ha' det godt. På gensyn.